Vi er i den lille tyske by Eisleben. Og byens borgere de er så stolte af bysbarnet Martin Luther, at de har rejst en statue af ham her lige midt på torvet. Og det har de, fordi det var faktisk her i Eisleben, at Martin han blev født. Det gjorde han i ca. 1483, og det var også her i Eisleben, at han døde i 1546. Og det er den fantastiske historie, der ligger mellem de her to årstal, vi nu skal høre. Man må sige, at Martin Luther her, han virkelig forstod at arbejde sig op fra at være en lille fattig tiggermunk, fuldstændig ukendt, til at blive en stjerne, der blev tilbedt fuldstændig som et rockidol. Og så gik han i kamp på liv og død med en af verdens allermest magtfulde mænd, nemlig paven af Rom. Og selvom det hele nu er 500 år siden, ja, omkring et halvt årtusind, så må man faktisk sige, at Martin Luther han stadigvæk den dag i dag har kæmpe stor betydning. Her i huset i Eisleben blev Luther født. Knægten blev senere en slags oprører, men hvorfor lige netop ham? Var det noget med Martins barndom? Fordi hvis det nu var det, så kan vi måske finde nogle spor lige nøjagtigt her, fordi det var i det her gamle hus, at Martin Luther han blev født ca. 1483. I dag så ser Luthers fødehjem måske ikke sådan ud af alverden, men dengang der var det faktisk oppe i den høje og dyre ende af skalaen. Hvis vi lige kigger på sengen her, så kan vi høre, hvordan den madras den bare er fyldt med den dejligste halm. Så der manglede ikke noget. Der manglede heller ikke lussinger i luften. Luther synes selv, at han fik alt for mange, og han synes, at han fik dem alt for ofte. Er det måske her, vi skal lede efter grunden til, at Luther senere blev den store oprør mod autoriteterne? Altså, jeg tror ikke, hans opvækst var ret meget anderledes end alle andres. Og på den tid underviste man jo forældre i, at de skulle slå deres børn, de skulle tugte dem, som man sagde, det er bedre, at du slår dem, end at bødlen hugger hovedet af dem. Ikke? Så det gælder om at tæve dine børn, mens du har dem, så de kan blive nogle ordentlige mennesker, der ikke får straf. Så altså, det var jo ikke særligt for Luther. Altså, børneopdragelsen var jo streng dengang, og han har selvfølgelig fået tæsk en gang imellem. Men hjemmet var i og for sig ikke særlig religiøst, og Luthers far gav ikke meget for præster og for kirken i det hele taget. Han var meget skeptisk. Absolut intet tyder således på, at Luthers forældre de var specielt sadistisk anlagt, og de var i hvert fald heller ikke fattige. For da tiden den kom, der havde de råd til at sende unge Luther på universitetet. Nu skulle knægten eddermame blive jurist. Men som altid, når forældre de blander sig lige lovligt meget i børnenes karrierevalg, så endte det også her med et frygteligt buller og brag. Og det sker faktisk lige efter, han er begyndt på jurastudiet. Der er de nogle studenterkammerater, de er på tur uden for Erfurt, så bliver de overrasket af et helt forfærdeligt uvejr. Orkan og lyne slår ned i nogle træer, de har søgt tilfælde, når regn strømmer ned. Og der ved vi, at studenterne falder på knæ, og Luther råber så til den helgen, der hedder Anna, altså Jomfru Marias mor, at hvis han kommer igennem det her med livet i behold, så var han afbryde hele universitetsuddannelsen og gå i kloster. Ja, han siger, hjælp mig, Sankt Anna, så vil jeg blive munk. Og det er jo ham selv, der har fortalt den her historie, og det er også den historie, han fortæller til sin far, og siger, jamen, jeg er nødt til at blive munk, fordi der var altså simpelthen et tordenvejr der, og så kom jeg til at love det til Sankt Anna. Sådan er det. Og der siger faren jo også, bare fordi et lyn sviger din røv, så render du straks i kloster. Ikke? Det var faren jo rasende over. Så der er jo mange, der mener, at Luther faktisk i virkeligheden gerne selv ville i kloster, men ikke turde sige det til sin far, og derfor havde brug for at opleve det der, havde brug for at aflægge det løfte, som han kunne sige, jamen, jeg er nødt til det. Vi er i den tyske by Erfurt, og årstallet det er stadigvæk 1505. Martin Luther han har været på rigtig god gammeldags druk med sine venner fra universitetet. Han havde sagt til dem, at når først nat blev til morgen, så ville han opfylde sit løfte til Gud. Og vennerne de sagde, ja, tillykke med det, Martin, og han har nok drukket af potten. Men da nat så rent faktisk bliver til morgen,
Så går han ind på det her kloster, nemlig Augustinerklostret i Erfurt. Han siger simpelthen farvel til studenterlivet, til studenterdruk og til alle de søde studiner. I stedet for, så bliver han tiggermunk. Men hvad er det for et liv, der nu venter på Martin? Det er faktisk en meget streng orden, han vælger, med meget streng disciplin. Munkeordnerne er jo egentlig dem, som begynder sådan at ordne tiden. Ikke? At der er tider for, hvornår du skal gøre hvad. Sådan noget, som vi nu har taget til os. Ikke? At jeg møder klokken det, og så gør jeg det indtil klokken det. Og sådan. Og det var jo klostrene, som lavede de der måder. Nu er meningen så, at han resten af livet skal være en fuldstændig ydmyg, ukendt munk, gå i sin munkerdragt og rette sig efter det, munke skulle rette sig efter, fra morgen til aften faste, gå ind i klosterkirken, deltage i messerne mange gange i døgnet, tugte sig selv, gå og skrifte. Hvad vil det sige at tugte sig selv? Ja, der var forskellige. Man kunne både blive pålagt og fast i lang tid. Man kunne også bruge det middel, at man skulle sådan piske sig selv. Og så skulle han fordybe sig i Bibelen, og det får stor betydning. Han prøver virkelig at finde mening med det hele her på klostret i Erfurt. Men man må sige, at hans karriere som munk, den både byder på succes og fiasko. Succesen, den kommer af, at hans overordnede, de finder hurtigt ud af, at der sidder et usædvanligt lyst hoved på unge Luther, så han bare stiger i graderne. Han får lov til at tage den teologiske doktorgrad. Og det er det højeste og fineste, man kunne dengang. Men fiaskoen, den kommer af, at ligegyldigt hvor meget Luther prøver, så kan han bare ikke finde Gud. Han føler, at Gud står hele tiden med ryggen til ham. Ligegyldigt hvad han gør. Så jo mere han prøver at leve op til de krav, des mere opdager han jo, jamen jeg prøver at leve op til dem, fordi jeg gerne vil være Gud. Og så er jeg jo dybest set egoist, og så er jeg fortabt, fordi så er jeg jo en stor synder, fordi jeg gør jo kun ting, fordi jeg vil frelse mig selv. Ikke? Og så kører det jo i ring. Det han skulle i kloster, det kan han åbenbart ikke. Det passer ikke i hans tilfælde, siger han, at man bliver særligt modtaget af Gud, når man lever som munk. Og det er det helt store problem for Luther i al den tid, han er i klosteret. Martin Luther, han prøvede virkelig alt, han havde lært for at finde sin Gud. Han gjorde gode gerninger fra morgen til aften. Når han ikke gjorde gode gerninger fra morgen til aften, ja, så knoklede han løs. Og når han ikke knoklede løs, så bad han bønner i et væk og læste i sin bibel. Og når han ikke gjorde det, så fik han faktisk det, man roligt kan kalde en rimelig skør idé. Han satte sig ude i sneen, stort set uden tøj på, og så sad han derude og rystede af kulde, fordi han tænkte, sygdom og influenza og kulde, det må da føre direkte til Gud. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad i alverden havde Martin gang i? Det kan man jo spørge nu til dag, hvor folk løber maraton, altså og bliver vildere og vildere. Ikke? Man anstrenger sig mere og mere, ikke? Og går helt ud i ekstremen, også med sport. Ikke? Og på en måde tror jeg, altså, det er sådan samme slags psyke, at han gik i ekstrem med sådan bodsjus, også med at slå sig selv og bede i timevis, og så blive ekstrem i forsøg på at blive perfekt. Og ligesom i dag, hvor man også gerne vil være perfekt, ikke? Og det lykkes bare ikke. Fordi jo mere perfekt du prøver at blive, des mere opdager, nej, jamen, jeg mangler det og det, og det er ikke godt nok. Så jeg tror, det er den slags ting, der drev ham. Han var sikker på, hvis han pludselig dør, og det var det værste, man kunne forestille sig i middelalderen, en pludselig død, uden forberedelse, så ville han ryge lige i helvede. Så han er fyldt der af angst hele tiden. Og hvordan skal jeg komme i kontakt med Gud? Gud. Til sidst så stikker det fuldstændig af for munke Martin, og de andre munke, de begynder at blive ganske alvorligt bekymret for, om han sidder herinde i sin munkecelle og er fuldstændig skudt i roen. Det ser virkelig sort ud for Martin og hans torturerede sjæl. Men som Luther havde gjort i hvert fald 1 million gange før, så læste han igen i sin bibel. Og lige pludselig, så var der hul igennem til Gud. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad var det, Luther pludselig fandt her i Bibelen, som han ikke havde set før?
Ja, det er så mærkeligt, ikke? Han pludselig begynder et sted i Romerbrevet, det er Paulus, der skriver brev til romerne, det er et sted i Det Nye Testamente, hvor der tales om, at evangeliet er Guds kraft til frelse for dem, som tror. Bare det der. Og pludselig så åbner det sig sådan, jamen, okay, det er noget, som jeg bare skal tro på. Det er ikke noget, som jeg ligesom skal gøre mig fortjent til. Jeg er frelst, hvis bare jeg tror. Pludselig så siger han, jamen der står jo noget andet her hos Paulus, end det kirken hele tiden har sagt til os. Kirken har sagt til os, og i kloster og alle steder, at for at du kan blive som Gud ønsker, du skal være, så skal du så at sige kravle højere og højere op til Gud ved at gøre gode gerninger. Senere hen, så kunne han godt lide at beskrive det, at han sad på toilettet, eller på tønden, som det var, da det ligesom gik op for ham, for at sige, jamen det er der, hvor man egentlig er sådan allerlængst nede, og det er ikke så smart at sidde her og tænke på Gud, men det gør man jo også, ikke? At for at sige, når mennesket er allerlængst nede, så er man i virkeligheden allernærmest ved Gud, fordi det gælder ikke om at stræbe og blive god nok, men om at stole på, at man er elsket. Og så siger han også, da det gik op for mig, der var det som om paradisets porte åbnedes, og jeg stirrede ind i det guddommelige lys. Og nu faldt det hele på plads. Det er altså ikke os, der skal anstrenge os. Vi skal bare vende os til Gud, så får vi denne gave fyldt i vores hænder, siger han. Pludselig er det helt løst. Vi er i den tyske by Wittenberg. I året 1508, der flytter Luther ind i det her rimelig imponerende hus, som i øvrigt dengang var et kloster. Martin han har nu arbejdet sig op og er kommet rimelig højt på strå inden for den katolske kirke, men desværre for ham, så begynder der snart at lure problemer ude i horisonten, og det er vel at mærke problemer med den værst tænkelige. Det er nemlig hans egen chef, selveste paven nede i Rom. At regnes for Guds stedfortræder på jorden, og kirken var noget andet. Vi kan kalde det et hierarki, ikke? Tænkningen omkring paven og kirken var, at kirken lå inde med den skat af gode gerninger, som helgenerne havde gjort, og kirken ligesom var den, kan vi sige, den institution, som skulle formidle frelsen til mennesker. Og hvis du røg ud af det, du var afhængig af kirken for at kunne nå til Gud. Altså kirken var ligesom mellem Gud og mennesker. Paven mellem Gud og mennesker. Sådan tænkte man. Og det er jo så der, hvor det begynder at knage for Luther, ikke? At jamen, det kan da ikke passe, fordi hvis hvert menneske står lige over for Gud, fordi det gælder om at tro på Gud, så kan det jo ikke passe, at paven skulle have en særlig position. Men paven ville i hvert fald have sig en særlig kirke, nemlig Peterskirken her i Rom. På Luthers tid var den kostbare kirke ikke færdig. Paven manglede kolde kontanter, så for at få folk til at betale, lovede han at frelse deres sjæl fra et frygteligt sted, som hed Skærsilden. Tanken var, at når man var død, så skulle man brænde i Skærsilden. Ikke for at komme i helvede, men netop hvis man skulle i himlen. Det vil sige, at man skulle renses for sine synder. Det, som man ikke havde nået at gøre bod for. Så alle mennesker, de skal lige efter døden renses. De skal i en renselsesild, skærsilden, som vi siger på dansk. Og det var et forfærdeligt pinligt sted. Og problemet var jo også, at man kunne ikke vide, hvor længe man skulle brænde der. Og i Luthers tid, der var man meget, meget bange for det. For at gøre folk mindre bange for skærsildens flammer og samtidig tjene en god skilling, så begyndte kirken at sælge de såkaldte afladsbreve. Altså, at man red rundt med et show, roadshow kan man sige, ikke, og fortalt folk om, nu må vi hellere, nu kommer vi, der er udskrevet aflad, I har mulighed for at købe det her produkt og blive gladere og lykkeligere, altså fuldstændig som i dag. Ikke? Det er jo sådan en reklameshow. Du kan bare slå op på nettet og se, hvor mange ting du kan købe for god samvittighed i dag. Fuldstændig det samme, eller ting du skal gøre. Ikke? Og det var så bare det her. Køb det her, så får du god samvittighed. Du kan dø roligt. Køb. Og det var en kæmpe forretning for kirken. Det var, man kan sige, den nuværende Peterskirke i Rom, den har for en stor del bygget af penge, der kom ind. Markedsføringskampagnen havde endda sit helt eget reklameslogan. Når pengene ned i kisten klinger, straks sjælen ud af skærsilden springer.
Køb aflad, rigtig god aflad. Det er her, den virker. Det er her, du slipper for at komme i skærsilden. Aflad, anyone? No? Pavens afladshandel, den nåede også til Wittenberg, og så blev Luther rigtig sur. Han satte sig ned, og så skrev han ikke mindre end 95 argumenter imod afladshandlen. De argumenter, dem kaldte han for teser. Hvad skrev han i de teser? Ja, det kan jeg ikke huske. Der står rigtig meget, og man kan slå dem op og læse dem. Ikke? Men blandt andet det der med, at hvor står det i Det Nye Testamente, at kirken råder over det her aflad. Det er Gud, der tilgiver synderne, det er jo ikke kirken. Det kan ikke passe. Og hvis det passede, hvis paven kunne sørge for, at folk ikke skulle brænde, så burde han give det gratis til alle mennesker. Så der er altså ting, der ikke kan passe. Han argumenterer simpelthen ud fra Bibelen, som han jo har læst i klosteret, og siger, der er noget her, der ikke passer, det vil jeg gerne diskutere. Hvad siger Luther så? Det må vi da undersøge her. Hvordan er de kommet på den tanke? Der står der ikke noget om aflad i Bibelen. Og så begynder Luther at skrive de der aflads teser, som man kaldte det, aflads sætninger, og de bliver trykt sådan plakattryk, sat op på Slotskirkens dør i Wittenberg. Det var den officielle opslagstavle. Efter hvad man siger, så smækkede han de teser op på den kirkedør der. Bemærk årstallet, det gjorde han nemlig i 1517. Det er derfor, man i 2017 kan sige, at det er 500 år siden, altså et 500-års jubilæum. Ja, og hurra! Men der var en, der ikke sagde hurra, og det var Luthers chef nede i Rom, nemlig paven. Nu vågner de ved pavestolen i Rom. Nu kan de se, det kan blive meget farligt, det her. Vi er nu nået til år 1520, og balladen om afladshandlen, den raser stadig. Paven i Rom, han sender et decideret trusselsbrev her til Wittenberg, en såkaldt bandbulle, og han lægger ikke fingrene imellem. Han siger simpelthen til Martin, hvis du ikke dropper dine åndssvage teser, så smider jeg dig ud af kirken. Det er også det, der sker, at han bliver lyst i band. Og det er en meget stor og forfærdelig ting på det tidspunkt, fordi man så ryger ud af kirkens fællesskab, og der er bare ingen frelse uden for det. Så er man fortabt. Ja. Til evig tid. Ja. Men hvordan reagerede Luther så på pavens bandbulle? Jo, han gjorde det, at han inviterede Gud og hver mand i hele Wittenberg herude, præcis her, hvor den gamle Eden står i dag. Så tændte han et bål. Derefter så tog han pavens brev og smed det på bålet, hvor det brændte foran hele Wittenberg. Han kunne lige så godt have lagt det ud på Facebook, hvis Facebook så i øvrigt havde været opfundet, hvad det ikke var. Men paven, han blev i hvert fald skide sur. Han sendte den ondeste shitstorm afsted mod Luther og sagde, at nu kunne hvem som helst, der havde lyst til det, brænde Luther på bålet, som den kætter han var. Men det mærkelige var, at der faktisk ikke skete Luther noget. De indleder en kætterproces imod Luther. Kunne de bevise, at han var kætter, så skulle han uskadeliggøres. Og så var samfundssystemet sådan, at det er den verdslige øvrighed, der skal udføre dommen. Hvis kirken siger, at han er kætter, det har vi bevist, så skal fyrsten over området, eller kejseren, eller hvad det nu er, fange Luther og uskadeliggøre ham, for eksempel ved at brænde ham levende. Og det, der redder Luther, er jo, at han har en fyrste i Wittenberg, kurfyrste, som sætter rigtig meget stor pris på min munk, som han kalder ham, fordi han synes, han er en rigtig god professor, og han vil ikke have ham slået ihjel, og derfor beskytter han ham. Den lokale fyrste laver sådan et overfald, så det så rigtig ud, som om Luther var blevet overfaldt og fjernet. Og de laver sådan en overfald, og de fanger Luther, og Luther får bind for øjnene, og det rygte, det kom jo ud, og ingen vidste, hvor han var. Men så bliver han anbragt i sikkerhed oppe på en af fyrstens, hans egen fyrstes fæstninger, Wartburg. Og den store begivenhed, han gennemfører her, det er, at han oversætter det Nye Testamente til tysk. Martin Luther blev altså ikke slået ihjel. I stedet for så blev han den store kirkereformator, og allerede i sin samtid var han noget af en superstjerne. Og den tidligere munk, som jo altså ikke måtte have sex, ja, han endte faktisk med at blive gift, ikke med ham her, men med hende her, Katarina. Så man kan sige, at Luther han levede lykkeligt, lige indtil han døde.
Så er historien om Luthers dramatiske liv ved at nå til vejs ende, men den har en sidste krølle på halen, fordi han døde her i Eisleben i 1546, og netop hans død gav anledning til et meget, meget sært mysterium. Martin Luther var nået til livets afsluttende kapitel. På det sidste kunne han dårligt se en hånd frem for sig, og han kunne ikke høre en bjælde. Og han døde da også i sin seng af ganske banale årsager, sandsynligvis hjertekarsygdomme. Den her seng, det er i den grad en efterligning, fordi da den store mester han døde, så skete der noget overordentligt besynderligt med hans egen seng. Folk begyndte nemlig at valfarte til dødslejet, og ikke nok med det. De flåede sengen i stumper og stykker. Det var fordi man troede, at når den hellige mand Luther var død her, så måtte selv den mindste splint have magisk kraft. Det er dybt ironisk, fordi Luther hele livet bekæmpede den slags forestillinger. Det er meget ironisk, og i det hele taget, så er det ironisk, fordi at vi, som så tilhører den evangeliske lutherske kirke, ikke? Og den historie, kan jo tit have travlt med at male sådan et billede af, og de andre, de var bare så helt forkerte og onde osv. Men det var jo de samme tendenser, der gjorde, at altså, mennesker er jo altid mennesker. Den protestantiske kirke ville ikke have Luther gjort til helgen, og hans seng gjort til et middel mod tandpine. Så de futtede hele dynen af. Men kan den slags tanker bare brændes væk? Man dyrker Luther. Der har han boet, og der sagde han sådan og sådan. Og der brændte han det dokument fra pavestolens side. Og de viser også jo det sted, hvor Luther som ung student var ude i tordenvejret, hvor det hele vendte, og han sagde, nu vil jeg være mor. Så det har man jo gjort lige siden. Og det kan man sige, det er jo en meget, meget farlig balance, fordi Luther gjorde jo op med den katolske dyrkelse af enkeltpersoner. Og hvis man har haft stærkt behov for at dyrke nogle helgener, og så nu siger man, det må vi ikke, jamen så begynder man lidt at dyrke Luther som en helgen. Eller noget andet. Altså den der trang til ligesom at finde et eller andet at holde fast i, den har alle mennesker. Og den kommer nok også til udtryk der. Det er jo en trang, der ligger i mennesker også. Det er, at man vil dyrke store skuespillere for eksempel. Vi vil gerne have nogle rester af skuespillerne. Eller hvis de kommer og lander i lufthavnen, en stor sanger eller noget, så vil man hen og vinke og se dem. Fordi det er noget særligt, det er lige den person, det er lige den, der har sat de der tanker eller de melodier i gang. Det er jo dybt ind i alle mennesker. Så er vi nået frem til mysteriet, og det indtraf et par dage efter, at Luther døde. Han var allerede båret ud, og så fandt man et brev med Luthers håndskrift. Og det er faktisk sandsynligvis Luthers allersidste ord. Hvad skrev han så? Jo, han skrev, og det er lidt mærkeligt, han skrev, vi er tiggere. Det er sandt. Tiggere. Hvorfor er vi tiggere? Hvem tigger vi om hvad? Er det her en døende mands sidste forvildede feberfantasier, eller har vi i virkeligheden her nøglen til, hvad Luther han mente om det hele, om livet, om alting? Hvad tror du, han mente med det? Det, at vi lever af Guds nåde, og det vil både sige, at vi lever af, altså jeg har jo ikke selv bestilt mit liv, eller købt det, eller designet det, eller noget som helst. Jeg har bare fået det. Ikke? Allerede, det er jo noget. Og så det at tilgivelse, at jeg kan jo ikke selv gøre de ting godt igen, som jeg har gjort forkert. De er jo gjort. Og det var jo lige det hele var begyndt med. Og der kan man sige, cirklen er sluttet, fordi det var det, Luther var fundet frem. Vi står med tomme hænder over for Gud. Vi er ikke sådan, at vi kan give Gud noget, og så fra, at vi får det hele af Gud. Det er det sidste, han har skrevet. Og så må jeg bare stole på, at andre mennesker vil give mig kærlighed og tilgivelse. At Gud vil give mig kærlighed og tilgivelse. Så på den måde står man jo sådan med sine hænder og siger, jeg har brug for det. Jeg er jo tigger. Og derfor er jeg heller ikke finere end nogen andre.
Vi er i København, vi er på Christiansborg, og vi er i Riddersalen. Og lige her, der gemmer der sig noget af en skat. Det er nemlig kunstneren Bjørn Nørgaards billede, tæppe, tegneserie, fortælling om hele Danmarks historie. Og lige heroppe, der er i hvert fald noget, vi kender. Det er dronning Margrethe og prins Henrik, der kigger ud over hele svineriet. Og sjovt nok, så kigger de lige over på det tæppe derovre. Det er historiefortælling i farver. Her kan vi nemlig se alle de voldsomme og ofte voldelige begivenheder, der førte til, at Danmark sådan religiøst set skiftede team fra at have været katolikker til at blive protestanter. Selve skiftet det skete ca. 1536, men spørgsmålet det er, hvorfor skulle Danmark nu have en ny form for kristendom? Det er en blanding af overbevisning, tro og magtpolitik. Hos os, helt konkret, vi havde en, og nu kommer jeg jo fra Haderslev, og det var faktisk der var en, der hed hertug Christian, som dengang var Haderslev ikke en del af resten af Danmark, men et hertugdømme, og han havde været i Worms og set Luther, han havde oplevet Luther. Det samme havde Christian den anden, kongen, og man må sige, at dem, som havde oplevet Luther, de kom hjem og var sådan, det her, det tror vi simpelthen på. Og hertug Christian, han kom hjem til Haderslev i starten af 1520'erne og sagde, det her, det er den vej, vi skal. Så kaldte han præsterne sammen i 1526 og sagde, nu er vi protestanter. Det er den her mærkelige mand, man kan sige, der faktisk indførte Luthers lære i Danmark. Og selvom hans bukser ikke ser særlig seje ud, så var han bestemt sej, fordi han vandt en borgerkrig, den såkaldte Grevens Fejde fra 1534 til 1536. Og prøv lige at se her, hvordan man brændte borge ned, og danskere, de slog danskere ihjel, så det var en frygtelig lyst. Men det var ham herhenne, der endte med at vinde. Derfor så kunne han i 1537 lade sig krone som Christian den 3. af Danmark, og dermed så blev Danmark det første kongerige i hele verden, der samlet set gik over til Luthers lære. Så kan de lære det. Nu tvinges den lutherske tro igennem alle steder. Alle skal være katolicisme er forbudt. Det religiøse spørgsmål, det er jo på den tid lige så vigtigt som militærpolitik, toldpolitik, samfundsindretning. Ja, i mange henseender er det jo det vigtigste af alt. Og det er jo det, der er så svært for os nu at sætte os ind i. At det religiøse, det bestemmer alt. Så skal alt andet ordne sig ind efter det. Men der er jo heller ingen tvivl om, at fyrsterne i den grad kunne se deres fordel i at sige, vi skal have paven og Rom, de skal væk, og så skal vi være kirkens overhoveder, os lokale fyrster. Så der er helt sikkert rigtig meget magtpolitik i det også. De her 3 katolske biskopper, de ser ikke særlig mundre ud, og det har de ved Gud heller ingen grund til. Fordi ham herover, Christian den 3., han arresterede dem, og så smed han dem i fængsel, og så konfiskerede han alt deres gods og guld og rigdom og kloster og hvad de ellers havde. Så er hele grundlaget for en katolsk kirke sløjfet, og en anden ting, som jeg selvfølgelig også er vigtig, nu er jo det, der hed bispegodset, det er blevet herreløst, som man sagde. Ingen ejer, for nu er de jo væk. Og hvad sker der så med det? Det tager kongen og nationaliserer, lægger ind under, vi vil sige nu ind under staten. Og vi regner med, at statens besiddelser ved den lejlighed blev tredoblet. Dermed så var vejen banet for en helt ny magtfordeling i Danmark. Spørgsmålet er, hvem vandt og hvem tabte, dengang det store lutheri for hen over Danmark. Vi er i Helsingør, og det her det er selvfølgelig Kronborg. Fordi slottet det fortæller på sin egen pudsige måde også en del af historien om dengang Martin Luthers reformation hærgede hen over Danmark. Sagen er nemlig den, at slottet faktisk er et meget tidligt udtryk for genbrug. Fordi nogle af stenene de kommer for eksempel fra det nedlagte Sankt Agnes kloster i Roskilde. Det er jo sådan et synligt bevis på, at man bogstaveligt talt nedbryder de katolske bygninger, og så bruger dem som fundament for den, der nu sidder på al magten. Nu er det ikke paven længere, nu er det kongen. Klostrene blev jo taberne, og med klostrene var der jo en hel masse omsorg. Det var der, folk søgte hen, hospitalsvæsen og altså hele den der omsorg, der lå i klostrene, det forsvandt.
også deres teknologiske landbrugsteknik og sådan noget. Og så tror jeg altså også på nogle måder, at kvinderne blev taberne, fordi jeg ved godt, at i vores måde at fortælle historie på, var det tit noget forfærdeligt at komme i kloster. Men altså, klostrene var også bare et sted, kvinder søgte hen. Det var det eneste sted, de kunne få uddannelse. Og den mulighed forsvandt jo. Fra dag af var kvinders eneste mulighed familien og hvad der selvfølgelig er en god mulighed, men altså muligheden for at få uddannelse forsvandt der. Men de store ændringer, de sker jo herinde i selve kirkens maskinrum. Vi kalder jo den danske folkekirke for evangelisk luthersk, og det gør vi, fordi at Luther han så jo lyset netop i evangelierne i Det Nye Testamente, og så ville han pinedød have, at folk de forstod lige netop den sag. Det blev så præsternes opgave at forklare det, og det skulle de gøre heroppe fra prædikestolen, og det skulle vel og mærke være på dansk, og ikke på latinsk, som i de katolske tider. Det kan jo lyde lidt langhåret, men kongen, Christian den 3., han var så nådig, at han sagde, en prædiken, den må maks vare 1 time. Nu kommer jo sådan afsmittende virkning i arkitekturen. For man jo ikke stå op en time og høre en prædiken. Nu begynder man så at sætte bænke ind i kirkerne og stole. Faktisk i de første sådan, rigtig lutherske kirker, der satte man prædikestolen op over alteret, for ligesom at fremhæve, at prædiken er lige så vigtig som brød og vin, altså som sakramentet, som nadveren. Det er det mest hellige, det er ordets forkyndelse, det er det handler om. Jo, det var sandelig nye tider. Og som noget af det helt nye, og må man sige vel også en lille smule frække, så var det nu slut med at skulle leve i cølibat. Det var, om man så må sige, ud af skabet. Nu måtte præsterne gifte sig, og de måtte have bunker af sex med deres præstekoner. Så ja, det var nye boller på suppen. Mange i katolsk tid, de havde det jo ikke godt med det der cølibat, og vi har også tilfælde. Vi ved jo mange, de levede jo sammen med kvinder alligevel. Nu pludselig bliver det der jo tit lå som sådan samvittighed over det. Det er jo egentlig forkert, jeg har en elskerinde og så videre. Nu bliver det tryk jo løftet fra, nu må de gifte sig, stifte familie. Vil du være præst i dag, hvis ikke du måtte gifte dig? Nej, det vil jeg ikke. Og jeg tror, det er meget vigtigt, at vi præster vælger at gifte os, hvis vi har lyst til det. Fordi det Luther jo så i cølibatet, det var jo, at han syntes, at det var jo at slippe meget nemt om det hele. For at være gift, det betyder også, at der er en del forpligtelser over for familie, ægtefælle og børn. Altså Luther lavede så stærk vægt på, netop for at gøre op med klostrene, at det er ikke særlig fint at være i kloster, eller være jomfru, eller være ugift. Nej, det er lige så fint at være gift og have sex og få børn og sådan noget. Det er alt sammen velsignet af Gud, og det er menneskets bestemmelse, så det er det, man skal. Fordi vi ved jo alle sammen, det at være forældre, det kræver noget en gang imellem, og det er måske også meget sundt, at præsten er under de samme vilkår og kender dem. Så nej, de fleste præster er gift, og sådan er det heldigvis. Præstens rolle blev også anderledes, ikke? Hvad skete der med præsten? Ja, præsten går jo fra at være den sådan afsondrede, særlige, indvidede, hellige person, til at være, vi lægger stærkt vægt på, at præsten er en af menigheden. Præsten var jo ikke noget særligt. Præsten var jo som borger et almindeligt menneske i forhold til i den katolske tid, hvor præsten jo sådan set havde en melleminstans mellem almindelige mennesker og Gud. Det har han jo ikke fra reformationen af. Der er vi jo sådan set lige alle sammen, og der er vi i samme båd, om jeg så må sige. Der er der en lige adgang til Gud. Se, nu stiger solen af havets skøn. Nu skulle der synges salmer i kirken, og der skulle synges på dansk, og Luther han skrev faktisk nogle af de allerførste salmer selv. Men det var der selvfølgelig også nogle af de gamle katolikker, der fik godt gammeldags ondt i røven af. Der var en fyr, der hed Poul Helgesen, gammel munk, og han var dybt rystet, da han nu hørte, at kvinder også sang i kirken. Han mente, at det faktisk var det samme som at opfordre til samleje på kirkebænkene. Mange mænd, de hører disse syngende, klingende stemmer, og deres tanker bliver så forledt til ugudelige tanker.
ved at høre kvinderne synge. Det er meget spændende at høre, og det er jo et helt nyt aspekt, der kommer ind. Det er, at kvindesang lyder inde i kirkerne, og det er simpelthen så grænseoverskridende. Det er så frækt, siger Paul Helgesen. Så der begynder mænd at blive urolige, når de hører sådan noget. Og så tænker de jo ikke gudelige tanker, siger han. Men nogen må jo have tænkt på Gud, for det der var jo trods alt en helt ny religion, som danskerne skulle tro på, og så skulle de i øvrigt afsværge den gamle tro. For eksempel så måtte mor Karen ikke længere bede til Jomfru Maria. Nej, slut, forbudt, sagde de lutherske. Mor Karen, du skal ikke bede til Jomfru Maria, fordi hun kan ikke høre dig. Hun er død. Der er slet ikke noget specielt helligt ved hende. Tag den, mor Karen. I reformationsperioden tror jeg, det var rigtig svært for mange. Også fordi det var der ikke alle, der syntes, at det var sjovt at skulle slippe de gamle helgener og skulle slippe den måde, man har dyrket Gud på før. Vi er i Helsingør Domkirke, og den her kirke er faktisk bygget sådan cirka omkring reformationen. Men mange af de gamle danske kirker, de er jo fra katolsk tid. Og når man så laver religionen om, så må man også lave kirkerne om. De gamle kirker, de havde masser af såkaldte sidealtre, hvor folk de kunne gå hen, og så kunne de bede til både den ene og den anden helgen om dette og helt. Det var slut nu. Nu var der kun ét alter tilbage, så folk kunne se, at det er her, det sner. Herinde er der kun det alter, og der står Kristus, og det er sådan meget evangelisk-luthersk, at det er Kristus alene, som Luther jo sagde. Kristus alene, det er den, vi tror på, som viser os Gud. Og så kan du jo se her, hvis jeg må pege, her står jo faktisk disciplene, apostlene ned langs gangen, men de står der ikke med altre, vel, men de står der som sådan nogle vidner og relaterer ligesom til Kristus. Når man kommer ud på sådan en dansk gågade her, så er der helt ærligt mere udsalg i luften, end der er Martin Luther. Og dog, fordi måske kan man sige, at den reformation, der skete for 500 år siden, stadigvæk trækker spor til det danske samfund den dag i dag. Det, at staten er den, der tager vare om socialhjælp og hospitalsvæsen og sådan nogle ting, at det er det offentlige, det er ikke privat eller kirken. Det er jo en udvikling, som er kommet i de lutherske kirker, fordi at staten, fyrsten, gik ind og blev kirkens overhoved og blev så den, som havde til ansvar og skulle tage sig af de fattige. Det var det, kirken gjorde før, ikke? Men nu skulle det være fyrsten, og det præger vores stat i dag også, at det er staten, der tager sig af omsorgen for mennesker i nød. Også det offentlige, der har overtaget hele undervisningsvæsenet, skolen, universitetet. Nu kører det altså, og det er samfundet, der vedkender sig pligten. Det går tilbage til Luther selv, selvom det er sket meget undervejs. Så man kan sige, når danske skolebørn i dag meget ofte sidder i en kommuneskole, Ja. så er det faktisk Luthers skyld. Ja, det kan man sige. For ellers havde de siddet i en kirkeskole. Man kan høre en masse dansk her omkring, og tag nu bare sproget. Luther, han forlangte jo, at latinsk røg ud af kirken. Nu skulle der tales på nationalsprogene, både når der blev prædiket, når der blev sunget salmer, og når man læste i Bibelen. Og dermed så var vejen faktisk banet for en standardisering af det danske sprog. Der skete en opnormering af skolesystemet generelt. Der kom fokus på, at man skulle lære at læse, fordi man skulle kunne læse i Bibelen. Og da bibelsproget jo bliver så vigtigt, så bliver det grundlaget også for det moderne fælles danske rigssprog. De danske bibeloversættelser, som kommer der på reformationstiden, kommer jo virkelig til at sætte nogle standarder for skriftsproget. Og selvom danskerne jo har talt rigtig forskelligt, ligesom tyskerne gjorde, så det, at man får et fælles skriftsprog, det kommer jo til at præge også måden, vi taler på. Og ikke mindst jo at den der idé med, at folk skal lære at læse. Fordi det bliver så vigtigt, at du kan læse skriften. Før kunne du bare høre, hvad præsten sagde, men nu skal du læse og selv kunne skrive efterhånden også. Så det kommer helt sikkert til at præge
det danske sprog og vores evne til at bruge det. Så har man jo spurgt samtidig, jamen Luther så en af demokratiets fædre. Og der må man først sige, selvfølgelig var Luther ikke demokrat. Det var slet ikke opfundet på den tid. Det var jo et helt andet samfundssystem. Men der ligger jo enkelte tanker også hos Luther, som så at sige peger frem mod folks medbestemmelse. For eksempel det helt nye, at menighederne selv må vælge deres præster. Det bestemmer Luther jo. Det går jo i Danmark også i den reformationstiden og kørt videre. Og det er det, vi har nu i folkekirken. Menigheden vælger, hvem de vil have som præst. Og det gennemfører Luther på den katolske fløj. Der er det jo biskoppen, der sætter præster ind rundt om. Nu kommer det, at menigheden må der selv bestemme. De tager så den, der har uddannelsen, og den, de mener kan passe ind her i vores sogn. Så der ligger jo altså sådan en folkemedbestemmelse, kan man sige. Vi arbejder, gør vi danskere, og vi knokler løs fra morgen til aften i vores ansigtsved, og vi definerer simpelthen os selv som det, vi sådan går rundt og arbejder med. Spørgsmålet er, om denne danske arbejdsliderlighed i virkeligheden stammer fra Martin Luther himself. Vi skal arbejde. Fordi i og med, at Luther gjorde op med, at det med at gå i kloster var særlig fint, så sagde han jo, nej, men hele vores liv er en slags kloster. Altså, vi skal arbejde for vores næste skyld, fordi vi er frelst, så vi behøver ikke arbejde for at blive frelst, men vi skal gøre gavn. Og derfor skal vi alle sammen arbejde, og i vores arbejde har vi et kald. Det er det, man kalder sådan kaldsetik. Du skal leve op til det, du er udrustet til. Hvis du nu er en god skummer, så skal du virkelig være det. Hvis du er en bonde, der virkelig kan det, så skal du gøre det. Du må ikke sidde hjemme og dogne bare. Der har vi virkelig en luthersk arv, fordi det kan godt være, at vi nu har glemt, at det var til Guds ære og til næstens gavn, men vi har ikke glemt, at du skal arbejde. Og også en ting til. Før reformationen, der var det at være tigger og være fattig. I og for sig noget, hvor man ville sige, jamen, vi skal jo give almisser til de fattige, så kommer vi også i himlen. Altså, så det er respektfuldt at være fattig også og sådan. Men efter reformationen, der siger man jo, nej, nu skal vi alle sammen bidrage til, og vi skal ikke sådan specielt gøre sådan nogle gode gerninger, vi skal alle sammen bidrage til de fælles kasser, og derfor, hvis du ikke arbejder, du skal arbejde, fordi du skal bidrage til de fælles kasser. For det er ikke længere klosteren, der klarer det, det er det fælles. Så der tror jeg også, vi har fået sådan det der med, at alle skal arbejde det, de overhovedet kan. Så på en sjov måde kan man sige, når Københavns Kommune i dag begynder at rydde romalejre rundt omkring og bekæmpe tiggeri, så er det måske på en sjov måde et svagt ekko af noget, der skete for 500 år siden. Ja, det kan det sagtens være. Martin Luther startede altså sin kirkelige karriere som munk, og det vil sige cølibat, og det vil sige ingen kvinder og ingen sex overhovedet. Så blev han den store kirkereformator, og så blev han gift med sin Katarina, som jo selv var en bortløben nonne, og så fik han nok et lidt andet syn på kvinder. Men tanken om, at kvinder de kunne gøre karriere i kirken, den fik Luther godt nok aldrig, fordi hvor i alverden skulle det dog føre hen? Du er jo kvinde, og du er biskop. Hvad tror du, Luther havde sagt til sådan en som dig? Ja, han havde muligvis sagt, at jeg skulle gå ud i køkkenet og passe mine ting. Ja, eller også havde han faktisk ikke, fordi han nåede muligvis at lære noget af Katarina von Bora, hans egen kone, som han blev gift med, som var en meget, meget betydningsfuld kvinde, og som var grunden til, at han overhovedet kunne overleve. Altså, han havde ikke fået det liv, som han fik, hvis ikke det havde været for Katarina. Men det sjove er jo med Luther, at han tænker nogle tanker, som han ikke selv tager konsekvensen af. Han tænker nogle tanker om, at både mænd og kvinder jo er lige over for Gud, og at præster ikke er nogle særlige sådan hellige mennesker, men at vi alle sammen er præster for Gud. Og deri ligger jo også muligheden for, at kvinder kan blive præster, som vi jo er blevet i den lutherske kirke. Men han havde ikke selv kørt den vej, hvis det var. Det er ikke til at vide. Det er det ikke, fordi at det samfund, han levede i, der havde kvinder jo ingen uddannelse. Og kunne heller ikke få det. Så derfor var tanken om, at en kvinde skulle være præst, sådan fuldstændig fremmed, fordi hun jo ikke havde nogen uddannelse. Men i takt med, at kvinder har fået de muligheder for at blive uddannet, så er jeg ikke sikker på, at han konsekvent kunne have nægtet det.
Luther han havde meninger om mangt og meget i samfundet, men meget af det, han sagde dengang, det må vi i dag nok sige, var lidt forældet. Men altså, come on, manden levede for 500 år siden. Hvad havde du regnet med? Og han var enormt, det man kalder polemisk, altså krigerisk i den måde, han skrev på. Svinede folk til hæmningsløs. Altså i dag ville være sådan en på Facebook, som ville blive, få forbud mod at skrive, fordi han virkelig skrev virkelig grimt. Hvad sagde han for eksempel? Ja, altså det kan man jo ikke engang sige nu, da han har sit store opgør med de 2 ikke-kristne religioner i Europa, jødedommen og islam. Der skriver han en masse bøger imod dem, og kan ikke forstå, at de overhovedet får lov til at være der osv. Der siger han rask væk, at det der rabbinerne siger, det er jo jødepis og jødelort. Og det er på det plan. Men der er enkelte ting af det, som Luther sagde, som man i dag må tage kraftigt og totalt, helt og aldeles afstand fra. Det var blandt andet hans synspunkter omkring jøderne. Det, han gjorde, har haft en forfærdelig virkning i vores kirkes historie, fordi det er jo blevet taget op. Også af nazisterne, ikke, og brugt og sagde, jamen se selv, Luther skrev, at vi skulle jage jøderne ud. Altså, via Luther er de tanker bragt videre, som desværre altså også var der før ham. Med had til jøderne, had til folk, der tror anderledes. Det har vi stadigvæk et problem med. Så der er en del af Luthers arv, som du helst ikke vedkender dig, kan man Jo, sige. jeg vedkender mig helt bestemt, og netop kritisk, ikke? At man må tage op og sige, det her, det er vi præget af. Er det sådan her, vi synes, det skal være med de erfaringer og den måde, som vi ser verden på i dag? Og det synes jeg ikke. Altså, der er helt oplagt nogle ting, som man må gøre op med. Og i synet på kvinder. I synet på mange ting, fordi Luther hører sin tid til. Og hans kerneindsigt, det der med, at vi lever af noget, vi lever i tillid til Gud og sådan noget, det er jo det, der er kernen. Og så skal vi jo drage de konsekvenser af det i vores samfund i dag, som vi mener er de rigtige.